Jeg kan legit ikke huske, hvornår jeg sidst har været inde på Ultimate Team. Men i dag er det altså blevet tid til det igen. Som I kan se på titlen, så skal vi lave en vaskeægte Jamie Vardy Discard Challenge. Den måde fungerer på, det er egentlig bare, at jeg skal ind og bygge mig et draft. Jeg skal legit bare bygge draftet, og målet er at ramme et 189 rated draft. Hvis jeg ikke rammer et 189 rated draft, ja, så skal jeg discard kære Jamie Vardy, som jeg går ind og laver som SBC lige nu. Vi kan altså se, laver man altså her Jamie Vardy. Det er ikke fordi det er det dyreste kort, men det er et vanvittigt godt kort, og det er et kort, jeg vitterligt ikke kan få igen, hvis jeg discarder det. Let's go. Jamie Vardy, han laver, han spiller golf. Han er ligesom, han laver lige en bale, kalder jeg den. Men inden vi kommer helt ind til videoen, så skal jeg lige hurtigt annoncere, at der er FIFA-turnering på Storms Pakhus mandag den 9. december. Det er noget, jeg har reklameret for før, og nu gør jeg det altså igen. Som sagt, FIFA-turnering Storms Pakhus, det ligger i Odense. Hvis I bor i Odense, så ved I nok, hvor Storms Pakhus er inde, eller så kan I altid selvfølgelig gå ind og google det. Jeg kommer til at være dernede hele aftenen. Der er et link til det nede i beskrivelsen til et Facebook-event, hvor I kan læse om det, og I kan købe billet, ikke mindst, osv. Der er rigtig, rigtig mange fede præmier igen. Jeg kommer til at være dernede hele aftenen, så hvis I har lyst til at bare hilse på mig, få et billede, spille en kamp mod mig i FIFA for den sags skyld, så er I mere end velkommen til at komme derned, og så er jeg der som sagt hele tiden. Endnu en gang link i beskrivelsen, hvis I vil læse mere om det. Jeg håber i hvert fald, at vi ses dernede. Men for nu, lad os bare komme videre med videoen. Efter jeg så lige har brugt 20 på at lave Jamie Vardy, så skal jeg lige bruge 15.000 coins også på at lave draftet, hvilket vil sige, at jeg basically gør mig selv fattig i Ultimate Team ved at lave det her. Nice. Alright, let's go igen. Jeg ved ikke rigtig om, om et 189 faktisk overhovedet er muligt at få, men jeg føler sådan, det der, jeg ser sådan, jeg føler sådan ligesom, at det var det, som 194 var sidste år, ved man. Sådan, shit, hvis du rammer 194, så er det insane. Så vi prøver, om vi kan ramme 189, og hvis ikke, så, så er jeg sgu lidt fucked. Jeg ved stadig ikke, om det sådan er bedst at gå med den her 3-4-3 flad. Det kan jeg huske, det var dengang, fordi man kunne få både Messi og Ronaldo, du kunne få Neymar og alt muligt. Jeg tror faktisk, det er det, vi gør igen. Lad os op ud i det her. Lad os se den første spiller, i mindst, der giver os en god start i A. Okay, det er fornuftigt. Det kunne være værre. Kunne være meget værre i hvert fald. Vi tager selvfølgelig den Hazard der, så kan vi måske også køre noget La Liga. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvor godt det er. Puha, det var færdigt, det der. Okay. Jeg tager en Messi ud på højre midt. Let's go. Ham tager vi med glæde. Basically det højst rated basic card, man kan få i spillet. Sammen med Ronaldo selvfølgelig. Det er perfekt. Vi gør det. Hopper videre til en CM her, hvor vi får en... en Pogba måske. Er det... Kan vi vide, hvad der er bedst at gøre her? Den er svær. Den er virkelig, virkelig svær. Jeg tror, vi går med en Pogba, fordi muligheden for at bygge Premier League også er rimelig... Det kan vi godt. Jeg ved godt, Thiago linket til Martial, men jeg tror bare ikke rigtig på at bygge det her Bundesliga-hold her. Jeg tror, Premier League er en større mulighed i hvert fald. Vi får en Kroos her. Det er rigtig, rigtig fint. Han passer selvfølgelig perfekt ind med vores Liga-hold, vi kører indtil videre, så det tager vi gerne imod. Hopper ned på en CB her. Det her, vi skal have nogle Sergio Ramos og sådan noget der. Det får vi ikke rigtigt. Det er ikke så godt, det der. Der er selvfølgelig en Laporte for igen fra Premier League, så det er noget i hvert fald, og han linker selvfølgelig op med Pogba, når vi lige får sat ham derover. Men jeg ved ikke rigtig. Det bliver stadig godt. Det er ikke så godt, det her. Det er faktisk virkelig, virkelig trash. Spørgsmålet er, Coman eller Fatongen, fordi Coman kan jo selvfølgelig linke op med alle sammen. Men jeg tror, vi kører Fatongen her. Der er ikke andet for rigtigt. Lad os have budet over på den anden CB her. Come on, EA. Et eller andet godt. Van Dijk, det er fint. Det tager vi. Lækkert. Okay. To kanter, vi skal have valgt her. Først højre midt den her... Det kan jeg bare ikke rigtig bruge til så meget, det her, fordi en højre midt, vi har ikke engang nogen. Der, så skal det være, det skal nok være en Gerard Moreno. Ja, det er vi nødt til, det er vi næsten nødt til. Venstre midten, kom så. Bare noget, der er det mindste, vi kan bruge. Der er en Gilles, han giver selvfølgelig igen La Liga linket. Ja, vi overlever rigtig meget på vores links lige nu, fordi ratingen, den er elendig. Vi skal have en god målmand her. Kom så med en Ederson, eller en Alisson, eller bare... Ikke en skid. Det her, det er så trash. Vi tager under nar. Vi er nødt til at komme ud på bænken. Det her, vi skal stå til nu. Come on, EA. En god målmand i det mindste. Are you fucking kidding me? Oh my god, EA. Det gør I bare ikke mod mig, det her. Man, jeg skal legit bruge en vanvittig målmand, og så giver de mig sølvpiks. Sølvpiks, EA. What the fuck, dude? Der er en Jakubovic for... Eller Stekilin, hvad er der faktisk en Stekilin-book også? Han er i Premier League. Så falder vi så også bare rigtig, rigtig meget i rating. Vi går med ham her, jeg tror vi sætter ham ind. For igen, det er alligevel 9 kamp, vi får mere end det. Og han linker jo faktisk også op med Van Dijk. Here we go again. Og det bliver bare endnu værre. What the actual fuck, dude. En Keane, jamen, jeg kunne ikke engang bruge ham for fuck's sake.
Oh my god, det her er forfærdeligt. Det er en katastrofe. Fuldstændig en katastrofe. Man skal jo overhovedet tage her en Gabriel, men det er jo ikke forsvaret, vi har brug for, men måske kunne Gabriel ikke være dum. Jeg tror, vi tager ham. Så siger jeg, hvad? Come on, man. Jeg aner ikke engang, om det overhovedet kan lade sig gøre længere. Vi får en god draft. Rodri får vi her, og det er jo faktisk ikke forfærdeligt. Kunne godt gå ind for en Paul Pogba der, fordi han bare linker op med så mange af spillerne, både Premier League og de spanske, men vi falder også i rating på det, så det er sgu ikke rigtigt. Det er ikke fordi, det er mega meget worth alligevel. Det her, det er dog meget, meget bedre at se en Kevin De Bruyne. Det er høj rating, så også bare han kan bruges på holdet. Det må vi se på til den tid. Snupper ham selvfølgelig. Ingen tvivl om det. Klart højst rated, en af de højst rated kort, man kan få. Og her, okay. Så her har vi problemet, godt, for der er en Neymar. Og det er jo selvfølgelig et Torfins rated kort. Men vi er næsten nødt til at tage Griezmann her, fordi han passer ind. Og han giver bare så meget høj rating i forhold til en Martial op foran. Og så kan vi faktisk tillade os at smide en Paul Pogba tilbage på holdet. Kan vi ikke det? Jo, det gør vi faktisk. Perfekt. I'll take it. Og hvis vi endda lige gør sådan her, smider Laporte ind på midten igen på grund af det franske link. Ja. Okay. Vi kan nå at redde det endnu. Let's go. Næste spiller her. Oh yes, dude. En Cristiano Ronaldo. Der er også en Mbappé med den fantastiske jubelscene. Ja. Spørgsmålet er, se, det der problem, jeg gør, for ikke nogen rigtig passer ind. Men det skal jo være Cristiano, vi tager der. Det må det være. Så må vi finde ud af, hvad vi gør. Om ikke andet, så giver han høj rating. Næste spiller, hold da op. Der var lidt forskelligt at vælge imellem her. Både en Sancho Champions League version, og der er Zanetti Coman inden. Men igen, ja, måske Zanetti venstre midt. Man kunne jo muligvis godt få til at fungere. Kunne man ikke det? Giver i hvert fald højere kemi og ja, rating for den sags skyld. Så Det var ikke dumt. Næste spiller her foran Mohamed Salah. Det kan vi måske. Ja, det skulle da lige før have bedre at smide ind på venstre eller på højre kant. Det er han ikke. Vi får højere kemi af det. Og okay, det kommer så ikke frem, men han er jo basically en højere rating. Okay, nu er kemien i orden. Vi skal bare have den skide rating, og så får vi det her. Det er ikke godt nok. Nej, Golan træffer selvfølgelig to spillere tilbage endnu. Come on, EA. Det er løgn, det der. Mangler en spiller her, og det bliver. Kan det lade sig gøre det her? Vi får en Tyson 188 rating. Men giver det mere, hvis man sætter de højere rated spillere ind her? Det gør jeg måske ikke. Mener de det? Det er legit bare ikke én rating fra det her. Det tillader jeg ikke. Det tillader jeg simpelthen ikke. Hvad hvis vi. Der må være et eller andet. Hvad hvis man sætter den i orden sådan her? A few moments later. Det skete der sgu ikke rigtig noget ved 188 rating. Hvad hvis man. Er der slet ikke noget som helst overhovedet? Det er vel min keeper, der gør det. Det er vel keeperen, der gør det. Hvad hvis vi. Ja, prøv at se, hvor meget vi falder. Og stiger engang i rating anyways. Det er virkelig keeperen, der ødelægger mig fuldstændig her. Sådan fuldstændig. Fuck dig. Fuck dig, Stekelenburg. Vi er legit én rating fra, dude. I can't believe it. Jeg kan ikke se, hvordan vi kunne gøre det her bedre, fordi altså, den opfiste er jo bare at sige, fuck it, vi smider Cristiano en venstre midt. Problemet er igen, altså prøv at se, det giver engang i nærheden stadigvæk, fordi vi mangler stadig én rating, og vi falder bare 5 milliarder i kemi, åbenbart. Så Zanetti er den bedste, der bruger derude. Jeg er næsten overbevist om, at hvis vi havde haft en bedre keeper, så havde den været der. Det er virkelig den der sølvspiller, tvunget sølvspiller. Det er jo ikke engang, altså problemet er, at det ikke altid, man får en sølvspiller. Det er ikke sikkert, og der er slet ingenting. Der er slet ikke noget at komme efter overhovedet her. Can managers give ratings, please? At vi er så tæt på en der, så kunne jeg så ikke bare få trash drafts, og så kunne jeg bare sagt, oh well, sådan er det, men det er den en fra. Oh my god, hvor er det sygt det her. No, der bliver styrt. Vi har Messi, Hazard, vi har, hvad hedder det, Ronaldo inform på bænken også. Ja, det er ikke for sjovt at holde her, men så har vi lige ham her, Stekelenburg. Du kan se det på mig, og han står virkelig bare sådan her. Jeg har lige fucket dit draft op, har jeg ikke? Og jo, det har du. Fuck you. Well, vi skal jo til det. Ikke? Der er ikke nogen vej udenom. Nej, jeg får ikke engang til at prøve med en enkelt kamp i det mindste.
Oh my god, jeg ved godt, jeg signede selv op til det, basically. Der var ikke en eneste, der så det. Altså, basically, du kan lave det meme. No one, absolutely no one, Krause. Lad os lave en Vardy Discard Challenge. Så hey, jeg var selv udenom det, der er ikke meget at gøre ved det, men Jamie Vardy, med 0 kampe spillet og 0 mål og 0 assists. Tak for din service. Så er vi altså nødt til at sige farvel, min dag. Og jeg kom til at trykke nej. Kunne det ikke være sjovt, hvis det var her i EA, var sådan, du kan faktisk ikke kviksælge en Player of the Month spiller. Så vil jeg sidde nu og føle, at hele videoen ideen ville være ødelagt. Well, det får vi at se, hvis jeg egentlig skulle få lov til at ramme ja den her gang. Det er det føles så forkert. Det er... Ej, hvor er det dumt. Jeg siger det dumt nu, indtil jeg så ser, at den her video sådan banger og bare får mega mange views, og tænker jeg, fuck, det skal jeg gøre noget oftere. Men hey, altså, 188 rated draft, det skal jo selvfølgelig stadigvæk prøves i en kamp, ikke? Jeg kommer ikke til at optage det, jeg kommer ikke til at tage det med i videoen, men altså, igen, hvis jeg nu går hen og vinder det her draft her, så er det måske worth it in the end alligevel. 20 minutes later. Ja, så det skete lige. Anyways, det bliver altså det for den her video her på kanalen. Sjovt at være tilbage med Ultimate Team igen, og faktisk sådan en lidt anderledes video. Det er ikke bare som at jeg bare basically laver et draft challenge eller sådan noget der, og så spiller en enkelt kamp, og så er det sådan lidt det. Det var lidt anderledes det her, der var et andet formål med det, kan man sige. Så det var faktisk meget spændende, også selvom det betyder, at jeg discardede Jamie Vardy. Men så understede, jeg synes faktisk, det var pissegrinerne at optage. Jeg håber i hvert fald også, at jeg synes, det var pissegrinerne at se med. Hvis I har, så må I endelig ikke glemme at gå ned og smide like på videoen her igen. Det betyder utrolig meget. Jeg ved godt, at alle YouTubere siger bare sådan, nej, husk at like og subscribe og sådan noget der. Men altså helt ærligt, det gør en stor forskel for mig at se, at når jeg laver noget specielt content, hvis det får nogle likes, fordi så føler jeg et eller andet sted, at det er måske noget, folk gerne vil se mere af. Det er noget, altså man føler, at man får en god support på det et eller andet sted. Og det er meget rart, når man prøver at lave noget nyt her. Så igen, hvis det her var noget, I kunne lide, så endelig ikke tøv med lige at smide like på den. Det vil jeg sige, at du tror, pris på. Udover det, så har jeg altså gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I smalte sammen endnu en gang. Hvis I har en nyt video, så glem at lægge ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.